bag ved jer her, der er et ja, der er faktisk to projekter her fra Brasilien. Det ene Curitiba herovre, som er et meget berømt en meget berømt by med hensyn til sådan noget med bæredygtighed, og så en favela, som jo er sådan et typisk slumkvarter uden for storbyerne i i Brasilien. Et af problemerne er jo for eksempel, at er noget så banalt som, at folk her ikke har ejendomsret, og at de derfor ikke kan få et lån i banken, og fordi de ikke kan det, så kan de ikke ligesom starte nogen virksomhed osv., og så er det meste virksomhed, der foregår de her steder, ofte sådan illegal og noget med narko og sådan nogle ting. Problemet er selvfølgelig til at starte med, at det er meget fattige mennesker her. De gør jo lidt det, som den japanske arkitekt, vi så før, gør, nemlig at bruge de forhåndenværende materialer, som er sådan et sted. Og på den måde kan man sige, at der måske i virkeligheden er noget at lære fra de her områder, som man ellers ofte ser på som noget meget problematisk. I virkeligheden så er de her jo, hvis man ser det i en lidt større sammenhæng, så er det jo faktisk meget miljøvenlige, fordi at de bruger meget få ressourcer, og det hænger selvfølgelig sammen med at de er fattige, hvor at der jo er en meget klar sammenhæng imellem ens ressourceforbrug og forurening og så videre, og så ens økonomi. Og man kan, altså det har man faktisk kunnet iagttage med den måde, som Curitiba, den her brasilianske by, har udviklet sig, som jo i mange år har været et forbillede for byplanlæggere, som et af de eneste i virkeligheden rigtig gode eksempler på en sådan bæredygtig miljømæssig byudvikling. Og det handler om mange forskellige ting. Altså her viser de blandt andet med den kollektiv trafik med det her specielle bussystem. De har udviklet det her bussystem, som på mange måder fungerer ligesom en metro. Forskellen er, at de her busser, det er utrolig meget billigere at bygge sådan et system og drive sådan et system selvfølgelig, end det er at skulle etablere en metro. Det, som er den lidt kedelige historie her, det er, at så længe folk ikke havde særlig mange penge i Curitiba, så fungerede det her rigtig godt, og det var på mange måder en meget miljøvenlig by. Det her system var også baseret på, at folk de boede i højhuse, i etagelejligheder, så boede de tæt på det her kollektiv transportsystem. Nu har de fået råd til at købe deres egne huse, parcelhus, ligesom vi har i Danmark, biler, ligesom vi har i Danmark osv. Og nu er det så desværre ikke rigtig et særligt godt eksempel længere, men det er et meget godt eksempel på, hvordan de her ting hænger sammen med økonomi og miljø osv.